Ja, jeg har forsøget om hydrogenspektrum, og formålet med det forsøg er at bestemme bølgelængderne for spektrallinjer i hydrogen. Og for at forstå det, skal vi ligesom have en baggrundsviden i form af teori, og for at forstå, hvad en bølgelængde er, så er en bølgelængde, det er bølgetop til bølgetop, eller bølgedal til bølgedal på en graf, hvor der er bestemt tid. Og bølgelængde har symbolet lambda, som vi ser her. Øhm, Bølgelængde kan indgå i flere forskellige formler, men et af formlerne er følgende. C er lige med F gange lambda, og C er lysets hastighed, som er 300.000 km i timen, eller som fremgår her, 3,0 gange 10 i 8. meter i sekundet, og F er frekvens og måles i hertz. Det synlige lys, det har en bølgelængde mellem 400 nanometer og 700 nanometer. Det betyder, at al lys, der har enten over 700 eller mindre end 400, al lys, der har en bølgelængde på mindre end 400 eller over 700, det betyder, at vi ikke kan se det. For eksempel infrarød stråling, eller IR, som det hedder. Og endnu et element, som er vigtigt her, det er gitterformlen. Vi ser følgende: n gange lambda er lige med d gange sinus til theta. Og n, det er vores afbøjningsorden, gange lambda, som sagt, som er vores bølgelængde, og d, det er vores gitterkonstant, og gitterkonstanten i de her tilfælde er enten 3333 nanometer eller 1667 nanometer. Og det forekommer på den måde, fordi at vi har to forskellige slags gitre på 300 spalter per millimeter eller på 600 spalter per millimeter. Og ja, og en forskellig gitter konstant giver en forskellig afbøjningsvinkel. Og for at forstå dette forsøg, så skal vi kende til Niels Bohrs atommodel. I slutningen af 1800-tallet, der fortalte man folk, at man vidste alt om fysik, men så trådte Niels Bohr til i starten af 1900-tallet, og han mente, at atomer kun kan eksistere i stationær tilstand. Og en stationær tilstand, det betyder, at når lys ikke udsender stråling. Og Niels Bohr, han mente, at en elektron går fra en bestemt stationær tilstand til en anden. Og denne bevægelse kaldes for et kvantespring, og dette kvantespring kan forekomme på to forskellige måder. Den ene er ved absorption af en foton, og den anden er ved emission af foton. En en foton har ikke nogen masse, men den har specielle egenskaber. Den kan fx bevæge sig med hastigheden c i vakuum, og den kan ikke bringes i hvile. Og som sagt, hastigheden c, det refererer til det, jeg sagde før, som er lysets hastighed. Og ja, så et atom kan absorbere lys med en bestemt bølgelængde. Og når den absorberer, så betyder det, at elektronen springer til et højere elektronniveau. Eksempelvis fra N1 til N2. N, det er vores energiniveau, og N1, det er vores grundtilstand, og N kan kun angives i hele tal. Så 2, 3, 4, 5, og det kalder vi for exciteret tilstanden, fordi at det er tilstanden, hvor den har fået en højere energi. Og når energien er 0, så betyder det, at den ikke længere er bundet til atomkernen. Det betyder, at vi får en ion. Og emission, det er når elektronen springer fra en stationær tilstand til en tilstand med lavere energi ved at udsende en foton. Og her ser vi så en illustration af absorption og emission. Her ses det tydeligt, at fotonen bliver optaget, mens vi ser herover, at der bliver fotonen udsendt. Og hvis vi skal tage et specifikt eksempel, skal vi tage fat i hydrogenatomet, og energien af den er bestemt ved, i hvilken elektronskal elektronen befinder sig i. Og for at finde ud af det, så har vi så følgende formel, vi kan bruge, som lyder energi N er lige med minus 13,6
elektronvolt, som er den enhed, man bruger. Og som vi ser her, så er 1 elektronvolt, det er lige med 1,602 gange 10 minus 19 joule, og divideret med n opløftet til 2. Og den her illustration, den illustrerer hydrogens atom, og vi ser tydeligt de exciterede tilstand hos hydrogen. Og vi ser N1, N1 er selvfølgelig grundtilstand, men vi ser N2, N3, N4, N5 og N6. Og vi skal bare fokusere herover, fordi det er vores øjne kan registrere, fordi som sagt så ligger det i intervallet 400 mm til 700 mm, altså bølgelængden er i det interval. Og ja, vi kan og hvis vi kigger gennem et gitter, så kan vi tydeligt se, at der er adskilte linjer. Altså de her 4 linjer ses hernede, og her har vi så et linjespektrum, hvor vi ser linjespektralerne meget tydelige. Spektrallinjerne meget tydelige. Og derfor laver vi så følgende forsøg. Vi ser her et goniometer, og vi har gitteret her, som er på 300 mm per spalte, det betyder 3333 er vores gitterkonstant. Og vi har kikkerten her, vi har hydrogenlampen her, som er tilsluttet stikkontakten. Her har vi så den meget avancerede vinkelmåler. Det vi gjorde, det var, først skulle vi finde 0. orden. Og da vi så fandt 0. orden ved at kigge gennem kikkerten, så fik vi 0. orden til 54,4 grader. Og det vi så skulle gøre, det var, at vi skulle kigge igennem kikkerten, indtil vi fandt en tydelig spektrallinje. Og vi skulle kigge efter følgende farver: violet, blå og rød. Og vi skulle dreje kikkerten til højre. Og først skulle vi så finde spektrallinjen for violet, og derefter blå, og så til sidst rød. Og hver gang vi fandt linjen, så noterede vi vinklen, som vi så fandt på den her meget avancerede og meget præcise vinkelmåler. Og vi fik så følgende tal, som sagt, så 54,4 grader. Vi aflæste violet til 61,9 grader, og det her tal skal vi selvfølgelig minuse med vores 0. orden, så vi får det til 7,5. Og blå får vi så til 8,5, fordi vi minuser 62,9 grader med 54,4 grader. Og så til sidst, så fik vi rød til 11,4 grader, fordi vi minuser 65,8 med 54,4. Og når vi så kender vores theta, eller vores afbøjningsvinkel, så kan vi beregne bølgelængden. Og her ses så et eksempel beregning af bølgelængden. Jeg har taget eksempel i den violette. Som sagt, så har vi vores gitterformel her. Og jeg glemte måske at nævne i teorien, at sinus til theta, det er afbøjningsvinklen, vi finder her. Det er theta. Og vi rykker lidt rundt på formlen ved at dividere med n på begge sider, fordi vi skal isolere bølgelængden, og det er den, vi skal finde. Vi indsætter så derefter så bare det følgende tal: 3333 nanometer, som er vores gitterkonstant. Den ganger vi så med sinus til 7,5, som er vores theta, eller afbøjningsvinkel, og den dividerer vi så med første orden, eller med 1, som er vores n, fordi det er første orden. Så får vi så 435 nanometer. Og hvis vi kigger i forhold til teorien, eller tabellen, så burde vi have fået 434. Og for at finde ud af, hvor præcist, eller hvor langt fra dette tal er i forhold til det her, der skal vi så skal vi beregne afvigelsen. Og der har vi så følgende formel: målt minus tabel divideret med tabel gange 100.
procent, og vi får afvigelsen i procent. Så det vi gør, det er, at vi bare indsætter tallene, så vi siger 435 minus 434 nanometer, delt med 434 nanometer gange 100%, og vi får så 0,2%. Og jo tættere på 0 vi kommer, jo mere præcist er det. Altså jo tættere på 0% i afvigelse vi kommer, så er det mere præcist. Vi ser, at violet og rød, der er det relativt flotte og præcise tal vi får, mens blå, der er lidt højere end de andre. Det kan skyldes at den tydelige at spektrallinjen måske ikke var aflæst så godt af nogen fra vores gruppe. Og dermed kan vi så konkludere, at vi har bestemt bølgelængderne i hydrogenspektra ved brug af gitterformlen, og vores beregninger er relativt præcise, da vores afvigelse er meget